Susanne, hun er rengøring. Susanne, det er hendes job. Susanne og Kurt, der hjælper med at rengøre ingen i top. Hej, jeg hedder Susanne, og i dag skal jeg rengøre det værelse, jeg hedder. Eller mit studie. Ja, Kurt. Det er mig. Og vi har wiretøj på, fordi vi har været i Hawaii i 2 uger. Så Kurt, lad os bare... Kurt, flyt lidt gammel fjes fra videoen. Godt. Kurt, hjælp os. Okay. Du skal komme ind. Hvis I ser nogle skygger i mit hår, så er det fordi jeg har farvet mit hår pink. Kurt! Kurt, han samler det op og lægger det i posen. Hvilken pose? Den der pose. Jeg holder posen. Kurt! Ja. Hold posen! Kurt! Nej, Kurt, du skal holde posen. Nej. Jeg vil gerne tilbage på ferie. Det vil jeg også gerne. Kurt! Det er jul. Jeg vil på ferie. Kurt, det er jul om 3 dage. Ja. Jeg vil stadig på ferie. Det er nu, der ikke er... Jul! Vi er færdige. Nej, Kurt! Ja. Kurt, sådan. Kurt! Ja. Nu holder jeg posen, og så ruller du op. Okay. Kurt! Kurt, man skal lægge det op i. Nej, Kurt. Kurt. Man lægger det op i. Ja, godt, Kurt. Kurt, du rammer min mave. Nej, hold posen. Nej, Kurt! Hold den pose! Skal vi tage den her diskussion? Kurt. Skal vi nu tage den diskussion igen? Jeg er ikke skaldet. Nej, du er ikke skaldet, Kurt. Men du går nok irriteret lige nu. Du må ikke sige til mig, at jeg er skaldet. Det er derfor, jeg er på. Kan jeg sige det? Kurt, jeg vidste ikke, du var skaldet. Kurt. Det er færdigt nu. Nej, Kurt! Det er ikke mere. Kurt! Kom her, din dovne hund. Jeg gider ikke mere. Vi tager til Hawaii bagefter. Nej, jeg vil gå nu. Kurt! Nej, Kurt! Sød, Kurt. Jeg er ikke sød, jeg er sur. Nej! Kurt. Gid! Kurt. Ja. Hvis du hjælper mig, så får du en hel masse chokolade. Jeg gider ikke, jeg vil til Hawaii. Så må du være i Hawaii på juleaften. Nej! Jeg vil til Australien, Julia. For det er Juliemand. Juliemand er en gris. Nej, Kurt, julemand er ikke gris. Jo, vi æder ham jo. Nej, vi æder det, der hedder en gris. Fint! Nu er vi færdige, nu gider jeg Nej, ikke. Kurt, vi er ikke færdige. Nu siger vi lige, at vi er færdige. Nej, Kurt. Okay. Og så tager Kurt. Ja. Gå over i din seng. Fint. Nu. Nej, Kurt.
Det var alt for Susanne i dag. Hej hej.